Hey folkens, klokken er lige nu 16:12, og jeg skal til at gøre klar til hvad hedder det, til at pakke min PC, alle mine ting, for jeg skal til NNP. Jeg har lige fået fri fra skole, jeg er lige kommet hjem, og efter jeg er færdig med at pakke, tager cirka et kvarters tid, så tager jeg ned og træner, og så passer det cirka, at min far han er hjemme. Og så kan vi køre til NNP, det er Vrå, og i dag har vi den 17. februar. Som sagt, så er klokken 14:13 ind lige nu, og jeg vil så set bare gøre mig klar til at pakke, fordi jeg skal til NNP, og jeg glæder mig virkelig meget, det skal nok blive godt. Så jeg laver lige sådan en speed lapse, jeg ved ikke hvad det hedder, hvor jeg lige pakker mine ting og sådan noget på mit værelse og det. Så let's go. Og før jeg starter, så er der sådan en lille huskeliste med, hvad jeg skal have med. Min PC, mit kamera, min dyne, min pude, mit netstik, pung og penge, lader til mobil, tøj, håndklæde. Ja, det er bare lige de der random ting, så jeg lige husker det. Og så vil jeg ellers bare starte. Færdig med at pakke. Det tog cirka 8 minutter, jeg speedede det op, som sagt. Jeg er færdig med at pakke. Så lægger jeg mig klar til at træne. Og så vender jeg tilbage, når jeg tager afsted. Så vi ses. Hey folkens, jeg er lige blevet færdig i bad. Jeg er blevet færdig med træning. Og så er jeg lige været i bad. Klokken omkring 17. Min far og min mor, de kører mig, fordi de skal... Jeg kan ikke låne bilen her i den her weekend. Og det er også forståeligt, når uden bil i en hel weekend, det er også rimelig... Altså, så skal de bare sidde herhjemme og sådan noget. De skal bruge bilen. De skal vist ud og spise, efter de har kørt mig til Vrå, til NNP. Så ja, det bliver nice. Jeg kører her om 10 minutter. Jeg har lige de sidste ting, jeg skal pakke. Lige sat voks i håret, pakke min tandbørst og det. Og så er egentlig ready to go. Så ja, vi ses. Så er jeg ankommet til NNP, eller det er sådan set like en time, så jeg kan bare vlog, at jeg ankom. Og jeg har lige fået noget at spise, sammen med ham her fra The Glory Boys. Og så har vi Molly, som streamer helt fra Fjallefar stream. Sidder og spiller et eller andet bilspil, og jeg har lige fået sat min PC til. Og jeg tror, jeg er til at streame om en times tid cirka. Så ja. Her har vi Molly Centerbell Kappa XD. Half naked. Hun siger, hun kan spise en familiepizza, det tror jeg ikke på. Du kan ikke engang spise et stykke, så er du mæt. Det er 100. Hvad så der, folkens? Mig og The Glory Boys her, vi er på vej over til Kiwi. Vi skal bare lige finde ud af, hvor det er henne. Var vi sikre på, hvor det var henne? Nej. Det er cirka 9 km herfra. XD Kappa. Så har vi cirka brugt 3 kvarter på at finde Kiwi, og vi brugte en halv time på at finde Kiwi, og nu er vi gået forkert. Og de siger, eller GPS'en siger, at vi skal gå en uvending. Står der, hvornår vi er tilbage? Om 3 minutter står der, det er så 30 minutter. Ja, vi har brugt fucking 3 kvarter på at gå. Hvor langt? Jeg har brugt cirka 3 kvarter på at gå 750 meter, og det er seriøst dumt det her, virkelig. Jeg fatter ikke det her, mand. Og for resten så har jeg også købt en bødskyer XD sponsored kappa. Og så kokjo. Hvad så folk? Oh, what? Det er helt dukket. Det er helt dukket. 2 sekunder. Ej, okay, jeg har fået lidt følelse. Ej, det er fandme helt dukket. Sådan der. Hvad så folkens, der er gået cirka halvanden time, vi gik 20 minutter i 9, og klokken den er 10. Og Fjellefar sagde, at det tog 10 minutter at gå ned til Kiwi, frem og tilbage, og vi har brugt halvanden time på at få
Skyer. Skyer. En kok jo. Og chips til Molly dernede, mand. Hun har seriøst at nyde dem. Det mener jeg. Ah, men seriøst, det her det er fucking dumt, da. Virkelig. Og min, jeg kan ikke mærke mine hænder. Det kan jeg virkelig ikke. Jeg tror, jeg skærer dem over eller noget. Ej, jeg skal have noget varmt at spise i hvert fald. Klokken er cirka 10:30, og jeg har lige fået en slush-ice, og så venter jeg på min sandwich med ekstra kylling, og så har jeg fået nummer 33. Nå, det kan man ikke engang se, men det har jeg i hvert fald fået sådan rimelig tilfældigt, eller sådan noget, kappa. Og jeg sætter mig til at streame efter, at jeg har fået noget at spise. Så ja, det er nice, det er hygge. Her, jeg sidder ved streamerbordet sammen med Glowy Boars her. Og Molly og Fjellefar helt nede i enden der. Jeg ved ikke, om man kan se ham. Og her er lanet. Og her sidder jeg selv. Så skal vi have, jeg skal have to skyer, mand. Ja, Chuck. Hvorfor er det, du får skyer til landparty? Nej, det er der. Prøv at høre, jeg har hørt, at du skal have nogle skyer. Det er sådan her. Hvad er det, hedder? Skyer til land. Det er forkert. Nej, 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 nej. Pas så, Max. Hvad skal du? Skyer og land passer ikke sammen, ligesom sex og kondom. Nogle skyer, siger du? Nu sker det til deres skyer, der. Ærligt, det er fucking mærkeligt. Ej, Molly. Skal vi egentlig... Maxa, skal vi ned og pumpe senere, hva'? Maxa. Maxa, Maxa. Spiller I? Du skal... Hva? Jeg siger det lige om lidt. Hvad nu? Maxa. Har du nogle flere? Jeg har brug for det. Er det dem, der giver dig store arm? Har du nogle flere? Jeg kan lukke. Jeg har graffen eller kniven. Det er også bare lort. Så tager jeg bare en skikker. Bare Mille! Alt for dig, to skærer. Alt for dig, Mille. Jeg bruger to. Alt for dig, Mille. 33. Shit, man. Er det dem, du løfter? Altså, du skal bare sådan noget. Så jeg har fået sandwich med ekstra kylling. Ja, tja. De skal jeg lige have. Og det slags. Jeg håber fandme, det halvandet. Og hvad har du fået? Tranoy. Mogens, hvad har du fået? Og prøv lige at se den her rap, ikke? Til 35 kroner. Føj for helvede. Og se hende her, hun koster altså mere end 35. Det er 5 dollar. Så giv 5 dollar. Hvad så? Er det godt? En kylling. Kylling, men. Men ja, tjok. Resten så har vi også skyer her. Fik lige to skeer. Alt for René. Alt for René. Altid var det. Det er derfor, man får små muskler. Ja. Yeah. Ups. Fik du det? Ja. Er du klar? Jo, gutter, kom ind og se Magto 3-3, hvis I er ordentligt cool. Er vi enige eller hvad? Vi får den enige. Look at that, boom, biceps, ha! Big boy! Kan vi få bicep flex? Få lige se. Boom! Oh shit! Molly, oh, boom! Holy shit, det kan ikke engang være på kamera. What up peeps, jeg sidder live lige nu på Twitch og sig lige hej til YouTube boys. Hej YouTube. Hej vlog. Skriver Lasse Trold. Hej Noah, mand. Hvad så, mand? What up, man? Er vi enige? Er vi klar? Ja, tjak, mand. Kom spam din chat, mand. Det er super nice. Har late night stream, skal til at spille noget CSGO, noget Faceit lige nu. Så ja. Det der sker lige nu er, at The Glowy Boars har overtaget min stream. What to do? What to do? Vi har en professional player her. Har fået 0 kills. Løber bare rundt, og så skal vi bare lige... Hej YT. Hej YT. What the fuck? Så er han fucking med spammer det. What up boys and girls, jeg sidder lige nu og streamer, og jeg får mine skyer, og jeg er lige blevet hostet af Fjellefar. Pisse nice. Kan jeg få det ja-tjak, noget fedt og i bunke i chatten, man. Kom med det. Fyr det. Ja-tjak, man. Sig hej til vloggen. Hej.
Chit-chatten, det går mok lige nu. Ja, Chark, man. Fedre, man. Bunke, man. Kom med det. Fyr det spam i chatten. Hvad vil du vælge bygningen, Molly? Hva? Hvad vil du vælge bygningen? Bygningen? Er det enig? Det er skoven. Det er sjovt. Det er sådan en pose i de der produkter. Det er affaldstækken. Oh shit. Du er bare så god, du er. Ja, så god. Har du? Nej, det har jeg ikke. Okay. Jeg skal lige starte. Det var forkert, vej. Ja, det ved jeg godt. Det larmer ikke lige så meget, når jeg gør det. Hvorfor larmer du med, at jeg gjorde det? Jeg er sgu det mindre syg. Jeg har mindre muskler på kroppen. Så kan jeg skasse. Kan jeg gøre det? Hvad laver du? Det er fordi, jeg rammer muren der. Lort. Okay, så kom den deroppe igen. Du fik ondt i maven. Jeg har lige spist skyret. Jeg har spist kage. Jeg skal hælde op med kru. Hvad gør den her knap? Du er bare så dygtig, Molly. Hvad gør den her? Den skal du ikke trykke på, tror jeg. Ej, de sover derinde. Jeg er fucking træt. Og vil i seng og sove. For jeg var op siden kl. 5:30 i går. Så godnat. Farvel.